Hej YouTube, her er det DK Firewalk 1. Jeg vil lige vise dig resten af mit fyrværkeri. Her har pakket det meste af det ud. Har vi et fastkurseket. Der er sådan nogle der. Jeg kan pakke ud nu. Prøv lige sammen med et toghorn. Jeg synes net, der er meget lidt flere. Det er bare inde i posen. De er ikke store. Det er fine. Jeg har nogle flere, jeg har lidt mere end den pose, men det er bare noget, der er vant til. 5 skuds bomberør, Flimmer Fix. Det hedder Flimmer Fix. Jeg har en Kastermix, 2 bomberørspakke og en Vigamix. 2. Det er altså jeg tror, det er størrelse 2 fontæner. Jeg er ikke så god til det med størrelser. Altså, hvis jeg ved, om det er størrelse 2 fontæner, så står der bare 2 fontæner. 15 meter fontænen op. Da det kører 15 til 25 meter op på luften. Det er fra en Kastermix 2. Den er rigtig god. Så toghorn selvfølgelig, som er målt med Rainbow. Rød, sky, snortop. Jeg har mere af det hele. Så jumping jacks. 100 skuds romerlys. Det kan jeg godt lige prøve at vise jer, hvordan det ser ud. Eller hvor stort det er. Se, det er en prop, der skal på. Det er sådan noget, det faktisk bare ser ud. Jeg kan få lige med 2. Eller sådan en bomberør. Det kender jeg nok mest. Sådan okay stort. Ja, jeg har det bare på den prop her, fordi... Se, hold det helt øjne ind der. Prøver du at putte der. Så sæt den på. Så skyder op af. Men romerlys med 10 skud. Knaldkæde. Jeg kan lige vise, hvad det er i de ildring der. Sådan her. Det er en snortop, der ruder sig selv op. Der er faktisk 2 linter. Den drejer ikke så godt rundt i sneen. Får man vist 5 pakker eller sådan noget. De er sjovt bare at sætte i helt pakke på en gang. Men det er ikke alle resterne. Og slet så vil jeg have noget i. Der er romelys. Jumping jack. Mere. Ja, det er den, jeg pakker ud. Det får vist den. Og det var det for en gang. Så er den, jeg pakker ud. Der. Ja. Den pakker jeg ud. Det er jumping jacks. Okay, så. De er fede. Nå, men det var alt mit fyrværkeri. Vi kan lige prøve at sammenligne det meste. Toghorn. Romelys. Okay, stort. Toghorn med knaldkæde. Okay, stort. Toghorn med jumping jacks. Okay. Og det her... Ja, jeg ved nok, hvordan det mest vil. God jul og godt nytår. Hej.